Vi må erkende, at herude, hvor vi eksisterer i den kommunale verden, slås vi med problemerne en gang imellem. Hvad kan kommunalpolitikere gøre for at undgå, at mennesker havner i radikaliserede miljøer eller generelt falder ind i en kriminel løbebane? Altså, jeg tror, vi nok har været for længe om at forstå alvoren og dybden i hele den her radikaliseringstankegang, fordi det for de fleste, der virker det så fuldstændig fjern. Det var temaet for en stor konference, hvor repræsentanter for omegnskommunernes samarbejde var samlet i Hvidovre. Det er vigtigt, at vi kan melde noget ud om det, kan gøre os nogle tanker om, hvordan det skal foregå. Det vigtigste er jo, at vi kommer sammen her, en hel masse repræsentanter fra omegnskommunerne, og diskuterer det her kriminalitetsforebyggende arbejde, kriminalitetsbekæmpende. Vi vil gerne som kommuner lidt mere på banen, det er jo sådan set det, så det ikke kun er Folketinget. Et form for samarbejde kunne være en god ting. Det er også der står med problemerne ude omkring, og det vil vi da gerne ind i en dialog med dem om. Jamen, jeg synes jo, det har været en fantastisk dag, altså ligesom man kunne ønske sig den, ikke? Og så synes jeg, jeg blev bekræftet i de indsatser, som jeg selv altid synes, vi skal tage udgangspunkt i, altså hellere forebygge frem for helbred. Jeg synes, der er rigtig meget i dagen i dag, der fortæller, at det er det rigtige. Det, der var hensigten med konferencen, var jo i høj grad at mødes, at være sammen og at høre på for eksempel de videnskabelige udredninger og høre, hvad vi så kunne gøre. Og det synes jeg er lykkedes at få den formidling ud mellem os, sådan at vi formidler det mellem kommunerne. Det er jo i høj grad det, der drejer sig, og politikerne bliver klar over det. Fremmødte fra 11 kommuner i samarbejdet var undervejs i dagen vidne til et par oplæg, der blandt andet handlede om, hvordan man fra lokalpolitisk side kan gribe udfordringerne an. Det korte svar på det her, det er ikke så meget. En væsentlig del af, at jeg mener det her, det er det korte svar, det er, at de store beslutninger træffes jo andre steder. Jeg er nok af den opfattelse, at lokalpolitikere har den mulighed, at de ikke i samme grad er nødt til hele tiden at reagere på, hvad dagspressen og den offentlige debat lige kaster sig over. Ikke? Så derfor måske har en lidt bedre mulighed for at netop se det store billede og den mere langsigtede udvikling. Jeg tror, når det lokalpolitiske niveau bliver rigtig vigtigt i forhold til radikalisering, så er det fordi, det er, der er meget, meget stor variation. Hvis man går ned og kigger på enkeltsager, er der meget stor variation i forhold til, hvorfor bliver personer tiltrukket af de her netværk? Hvorfor kommer man ind i dem? Hvorfor bliver man i dem? Hvad er det, der gør det svært at komme ud af dem? Der er meget, meget stor individuel variation. Og det peger jo på, eller det understreger, at det er vigtigt, at man lokalt kan differentiere tilgangen til de her mennesker. Det duer jo ikke, at man giver for eksempel en mentor, der er tidligere bokser, til et ungt menneske, der måske i virkeligheden er meget religiøst søgende. Omvendt, hvis det, der er tiltrækkende ved et ekstremistisk netværk, det er spændingen, jamen, så kan det netop være, at det er en tidligere bokser, der kan fungere som en god mentor, frem for en imam for eksempel. Så pointen her er, der er rigtig, rigtig stor forskel på, hvad det er, der driver problemet. Og derfor er der selvfølgelig også stor forskel i forhold til, hvordan man skal løse det. Og det er igen det, der peger på, at man kan godt lægge nogle rammer nationalt, men man skal passe meget på med at forsøge at detailregulere indsatsen. Det skal man, der skal man lokalt finde ud af, hvad giver mest mening her. Hvad er det, Ishøj Kommune ligesom kan dele ud af erfaringer? Jamen, vi kan jo tage vores erfaringer med de forskellige projekter, vi har været inde i. Det er mest i forbindelse med de store boligselskaber og de boligsociale aktiviteter. Der tror jeg, at man kan nå langt, hvis man får et helt boligselskab. Det har vi jo lykkedes til at støtte op om sådan antikriminalitetsindsats. Og så sammen med politiet. Politiet skal selvfølgelig inddrages, dem skal vi have med. De er jo også repræsenteret her i dag. Med til konferencen var også ordførere og medlemmer af Folketinget, som gav deres besyv med om, hvorfor det nu er op til lokalpolitikerne at tage teten på så stort og indviklet et område. Jeg tror, det handler om at styre så lidt som overhovedet muligt fra Christiansborg. Det, der er helt afgørende, det er, at man sender et meget klart signal til sine myndigheder, det vil sige skoler, til det lokale politi, socialforvaltningen, om at man skal samarbejde om det her, og man skal reagere hurtigt. Hurtig reaktion, det er afgørende, og derfor ved vi også fra de kommuner, der har det, de kalder for reaktionsråd, altså hvor myndighederne sætter sig sammen første gang, nogen begår noget, der kunne være i nærheden af kriminalitet, og laver en plan for, hvordan sikrer vi, at den her unge ikke havner i kriminalitet. Det er helt afgørende, og det tror jeg faktisk er opskriften på, hvordan man kan undgå, at børn og unge de ender som kriminelle. Jamen altså kommunalpolitikere, eller kommunalbestyrelsen, eller kommunen, om du vil, kan gøre rigtig meget, fordi det er jo kommunen, der er tæt på de unge mennesker.
Vi har dem i skolerne, vi har dem for så vidt også i daginstitutionerne, vi har forældrene måske i det sociale system. Så kommunerne er tæt på borgerne og også de borgere, som udvikler sig i en kriminel retning eller en radikaliseret retning. Så derfor så er kommunerne helt centralt, når vi taler forebyggelse. Det er vigtigt, at vi tager de her faresignaler alvorligt, og vi tager dem op i tide. Det er meget vigtigt, at vi på Christiansborg lytter til det, som kommunalpolitikerne efterlyser. Og det kan selvfølgelig både være målrettede ressourcer til politiet. Det kan også være metoder, og det er egentlig det, jeg mest hører bliver efterspurgt. Det er metoder til f.eks. det her reaktionsråd. Hvordan er det, man sætter sig sammen? Men det kan også være lovgivning. Nu har vi diskuteret radikalisering, syrienskrigere i dag, og der har vi jo på Christiansborg ansvaret for at forhindre, at unge tager afsted. Og hvis myndighederne, hvis man lokalt får nys om, at nogen er på vej afsted, jamen man så kan sætte ind og konfiskere passet eksempelvis, eller inddrage passet, så man ikke kan rejse ud. Så der er flere samarbejdsflader, men i høj grad handler det om at lytte til hinanden. Vi er simpelthen ikke dygtige nok til at tale sammen. Jamen altså, vi kan jo hjælpe med at lave den lovgivning, som kommunalpolitikerne har behov for, eller kommunerne har behov for. Nu mener jeg så nok, at lovgivningen er på plads, og problemet er måske, at lovgivningen ikke altid bliver fulgt op. Der også nogle gange er tvivl om, hvad man eksempelvis må dele af oplysninger med hinanden. Altså, der kan vi blive bedre til at informere kommunerne om, jamen, hvad er det rent faktisk af muligheder og værktøjer, der er. Jeg tror, det bedste, man kan gøre, det er at være opmærksom på i folkeskolen, blandt eleverne, hvis de er en dadsager. Og det er der mange, der melder ind, at de kan opdage sig nogen, der pludselig melder adfærd, så er det der, man kan tage det måske. Efter min klare overbevisning, så er det, at børn går i skole og er glade for at gå i skole og har det godt i skolen, noget af det allervæsentligste kriminalpræventive, man kan gøre. Så hvad er det bedste råd, du kan give med til dagens deltagere? Ja, altså det bedste råd vil være at sige, lad jeres fagfolk arbejde. Lad være at reagere på baggrund af enkeltsager. Og vær klar over, at der faktisk er en udvikling, som er god, og fortæl folk om den. Således, fordi det har også betydning for folks tryghed og deres daglige trivsel. Og så i øvrigt, at man skal fokusere helt generelt på at sikre specielt, at børn trives. Det er kriminalpræventivt i sig selv. Der er ingen tvivl om, altså den erfaring, som jeg har fået i dag, er, at vi skal så tidligt ud som overhovedet muligt. Og også blandt skolebørn er der ingen tvivl om, at vi skal være opmærksom på, hvad der foregår der, så vi kan redde den fra at blive rodet ind i noget. Efter en god paneldebat og efterfølgende arbejde i diverse workshops, gik lokalpolitikerne igen hver til sit med løftet om at knytte stærkere bånd på tværs af kommunegrænserne. Så hvad er det første skridt, du ligesom vil gå hjem og tage i hele den nye proces fremover? Jamen det er, om man kan udbygge det samarbejde, vi lægger op til her, de parter, der mødes her i dag, og man kan lægge op til et mere, undskyld udtrykket, forpligtende samarbejde. Det er noget helt andet i sig. Men det kan man jo også gøre på det her måde, og for det er jo en vigtig problemstilling. Det er sådan, jeg ser det.